Ja. Jeg flyver lige henover til eject, ja. Nå ja, det er da rigtigt. Ja, flyver lige henover. Nej. Så lige speed ned, spørg en eject. Okay, er vi 100 meter? Ja, ja. 97. Ejecter. What? Oj, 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 oj. Eller, det ved jeg ikke. Jo, ja. Det kan man også lave nu. Så vil jeg lige have flip. Kan vi bare tilbage til kamen? Oh no. Oh, hvor er det for? Ja, der er ikke en skid i den, men Nå. What? Den er fuldstændig grøn. Og det, ja. Det er den grønne militær version der. Nice. Den er dækker, den der. Okay. Det var bare det her marker, nej, det var bare ikke opdaget, jeg kom på det. Jeg ved, du der fandt ud af, indtil vi ender i den der hjul der.